Hvis du fejler noget, eller har symptomer, eller skavanker, eller ubalancer, så kan jeg hjælpe dig til at få det bedre. Det foregår via et sundhedsmøde. Eller hvis du bare ikke har det godt og ikke er sikker på, hvad det er, så kan jeg hjælpe dig ved et sundhedsmøde. Her får du helikopteroverblikket, og her går vi i dybden med, hvad årsagen er, hvordan det hele hænger sammen. Selvom det foregår i gruppe, så tager mødet udgangspunkt i hver enkelt deltagers personlige helbredsudfordringer, og hver især går hjem med et specifikt personligt program til at genoprette den naturlige balance i sind og krop via de naturlige behandlingsmetoder, som har en videnskabelig dokumentation. Vi baserer vores succes på at supplere moderne lægevidenskab med vejledning i kost og livsstil fra Ayurveda, som er yogatraditionens sundhedsviden, og som er verdens ældste sundhedssystem, og som anbefales af verdens sundhedsorganisationen World Health Organization. Det er den ideelle måde at få hjælp på, fordi du får tid, du får opmærksomhed, du får svar på dine spørgsmål, og du får at vide, hvad du kan gøre helt konkret med din kost, din motion og din livsstil. Jeg glæder mig til at hjælpe dig.